Hvad ved du om global opvarmning? Det jeg ved om global opvarmning, det er, at når vi kører biler, så udleder vi en hel masse CO2. Og den CO2, den bliver til varme. Og så den varme, den gør sådan, at isen den smelter på Grønland. Og så stiger vandoverfladen med et par meter. Og så, ja, det er egentlig det, jeg ved. Okay. Hvad tror du, man kan gøre ved det? Det jeg tænker, man kan gøre ved det, det er, at man kan lade være med at køre bil om søndagen eller sådan noget. Og man kan begynde at bruge dynamo til at køre bil, hvis det er muligt. Det er ikke langt til meget muligt nu her i den her verden. Men ja, det er egentlig tænker. Hvad synes du, man skal gøre for at stoppe den fremgang, så det går så stærkt mod ny istid? Ja, de der kinesere, de skal lære, at de ikke skal bruge så meget energi og varme og sådan noget. Det er det, jeg vil sige. De skal til at slappe af. Okay. Hvad vil du selv gøre, hvis du skulle ændre på noget? Ja, altså, jeg bruger allerede Dynamo og det der, som jeg er kommet ind på for lidt siden. Så jeg vil egentlig sige, at jeg er en god rolle, hvis man kan sige det. Bad og sådan noget. Er de lange og meget varme? Nej, i dag her på skolen, der var de meget kolde, meget kort. Og det er egentlig en god fremgang for at hjælpe det. Det gør det. Okay. Synes du sådan noget elbiler og sådan noget er en god idé? Elbiler, det er en fantastisk opfindelse. Det er, det hjælper både mod den globale opvarmning, og så mod at bruge så meget benzin og alt sådan noget. Så ja. Men vil du selv købe en elbil? Jeg ved ikke, den larmer jo ikke så meget. Jeg kan godt lide den alarm der. Så det er sgu ikke. Tror jeg ikke. Tror du, altså vil du være en, der er med til at ændre miljøet, eller vil du bare blive ved med at køre store biler og sådan noget? Altså, ja, jeg vil egentlig bare køre store biler. Du er bare fucking ligeglad? Altså, man kan sige sådan, nu vil jeg ikke bruge det over der, men så vil jeg ikke, så ja.